aften, kære danske statsborgere. Nu er tiden snart inde til, at I skal vælge ny regering. Vi står klar her i Udviklingspartiet til at ændre nogle ting her i Danmark. For at sørge for, at vi udvikler os mod en bedre fremtid. De seneste 8 år har Danmark været i den største finanskrise i nyere tid. Det har ikke ligefrem været nogle nemme 8 år. Og hvis der ikke snart sker noget, så står der flere år foran os med finanskrise. Selvom det går fremad her i Danmark, så mener vi her i Udviklingspartiet, at det ikke er den rigtige løsning. De næste par minutter, der vil vi opsummere, hvordan vi har tænkt os at redde Danmark ud af den nuværende finanskrise. Danmark, som I alle ved, er som sagt på vej mod bedre økonomi. Men er det nok? Er et land med mange penge et godt land? Det mener vi ikke. Vi er nogen i Danmark, der betaler rigtig mange penge i skat. Kan det være rigtigt, at folk, der har arbejdet i flere år, skal betale så mange penge til arbejdsløse, der ikke prøver at komme i gang? Vi har 2 uhyggelige statistikker, der viser, hvad vi mener. Hele 17.700 i Danmark får mere til rådighed ved at være på offentlig forsørgelse, end hvis de tog et arbejde. Hvis man er over 30 år og har 2 børn, så skal man finde et arbejde, hvor man vil tjene 35.000 kroner i måneden, for man overhovedet vil tjene flere penge, end hvad man havde gjort på kontanthjælp. I dag skal man betale topskat, hvis man allerede tjener 450.000 kroner om året. Det skal sættes op, så man først betaler topskat, hvis man har en indkomst på 600.000 kroner. Desuden skal topskatten falde fra 70% til måske 60%. For hvert år det ser bedre ud økonomisk i Danmark, vil vi sætte topskatten yderligere ned. Til sidst vil vi være i stand til i Danmark at kunne fjerne topskatten. Vi står helt klar med en ny kontanthjælpsreform, der skal give mening. Kontanthjælpen skal sættes ned, så selvom hvis man tjener mindsteløn, vil man få flere penge end kontanthjælpen giver. Ligegyldigt hvilken alder. På den måde tvinger vi de danske statsborgere til at komme i gang. Så er der sikkert mange, der vil sige, jamen i Danmark der mangler vi arbejdspladser. Og ja, det har I fuldstændig ret i. Vi mangler flere arbejdspladser i Danmark. Derfor vil vi gøre det nemmere for de nye selvstændige at starte op. De penge vi vil spare på kontanthjælpen, vil vi bruge til at give de nye selvstændige et tilskud. På den måde vil vi give de nye selvstændige en bedre start. Det er ikke kun de små firmaer, vi vil hjælpe. Vi vil sætte topskatten ned, så de store firmaer som f.eks. Lego, Vestas og B&O vil få flere penge, så de kan sætte deres produktion op og ansætte flere folk. På den måde vil vi skabe flere arbejdspladser, der vil komme færre på kontanthjælp, plus så forebygger vi, at de store firmaer ikke flytter til udlandet. Det her er selvfølgelig ikke noget, der vil ske på 1 år. Det er fuldstændig urealistisk. Det er noget, vi skal bygge op først, for at få det til at fungere ordentligt. Det kan tage helt op til 3-4 år, før vi måske vil kunne mærke en ændring her i Danmark. Vi bliver selvfølgelig også nødt til at snakke om indvandrerne. 80% af alle ægtepar på kontanthjælp er indvandrere. Det skal vi selvfølgelig også have lavet om på. Vi bliver nødt til at have en strammere indvandringspolitik. Indvandrere er selvfølgelig velkommen i vort land, hvis de bare lever op til de krav, vi har. Vi mener, at i de første 2 år skal der være fuldstændig nul tolerance over for kriminalitet, hærværk eller vold. Derudover skal kontanthjælpen være mindre i de første par år. De skal ud i det danske liv og integrere sig, få et arbejde så hurtigt som overhovedet muligt. Om de så skal rense toiletter, om de skal feje, om de skal vaske vinduer, så er det bare afsted. Vi bliver også nødt til at snakke om nogle positive ting. Danmark er kendt for dets mange vindmøller, og det er vi selvfølgelig stolte af, og vi skal udbygge vores stolthed. Vi skal blive ved med at bygge vindmøller, men vindmøllerne skal ikke placeres på marker, vindmøllerne skal placeres i havet. Stiller man vindmøllerne på marker, ødelægger vi måske en landmands produktion, og et hus vil falde i værdi. Men hvis vi i stedet for vælger at stille vindmøllerne ude i havet,
så vil de kunne få deres maksimale udbytte, og de vil ikke genere nogen, og så blæser det utrolig meget. I skal stemme på Udviklingspartiet for en ny og bedre fremtid. Med vores nye reformer så er vi sikre på, at Danmark vil komme ud af den nuværende krise, der har præget os i snart 10 år. Udviklingspartiet, en ny fremtid.